Det her er Barcelona i Spanien. Og her der skal vi lave den næste episode af Den dyreste VS. Den billigste overnatning. Er det det værd at bruge en hel formue på en lækker overnatning? Eller kan man sagtens hygge sig med et lavt budget? Jeg kan godt lide at opfylde jeres ønsker. Og jeg ved, der er rigtig mange, der har efterspurgt, at jeg skulle tage Christian og Tobias med i en og samme video. Altså prøv lige at se alle de her kommentarer, der dukker op på skærmen her. Det er jo fuldstændig vildt, hvor få mennesker, der har efterspurgt jer. Så jeg har været inde på hotels.com, som er det her sted, hvor man kan booke hotelværelser. Og her kan man sortere efter den billigste øverst. Jeg aner ikke, hvad det er, vi skal overnatte på, for jeg har slet ikke kigget. Men vi skal overnatte på det billigste hotelværelse i dag. Og jeg kan slet ikke få armene ned. Så er vi altså kommet i en taxa og på vej hen til det første hotel, vi skal overnatte på, som er det her Hotel 170. Og nu kommer der lige et lille plot twist, vennerne. Åh nej. Christian, kan du ikke lige gøre mig mindre lys? Så det der sker, det er, at nu, når vi ligesom skal overnatte det billige sted i dag, så tænker jeg, at det vil give mening, at vi sparer lidt penge i dag. Så i dag skal vi holde en konkurrence. Vi skal se, hvem af os, der kan spare allerflest penge. Lige nu, der har vi alle sammen brugt 0 kroner. På nær Christian, han har brugt 130 kroner på en solcreme. Hvad? Så lige nu, der fører mig og Tobias faktisk. Ej, du er genialt, der har betalt for den. Du kan da ikke fortælle reglerne nu, efter jeg har købt. Så det der sker, det er, at hver gang vi bruger nogle penge, så ryger regnskabet op. Og den, der har brugt allerflest penge i aften, får en straf. Har vi en Barcelona now? Sorry? Is this Barcelona? Bueno, es Castelldefels. Okay, so we are out of Barcelona, but we are going to sleep here, so it's fine. It's not because we are the wrong place or anything. Esto es Castelldefels, pero pertenece a Barcelona. Ayer a Barcelona son unos... Jeg ved ikke, hvem han snakker til mig. 232,5 blev det i alt. Det vil sige, at vi har altså hver brugt 77,5 kroner mere nu. Og Christian, du begynder altså... Christian, du er op over 200 kroner nu. Helt seriøst? Ja. Det giver ikke nogen mening, at min solcreme er til dig, der har betalt for taxa. Nej, prøv at høre. Nej, prøv. Hold det. Nej. Vi splittede den her taxa. Det vil sige, nu fører jeg. Nej. Det billigste værelse på det her hotel her, det koster 684 kroner. Det er faktisk ret meget i forhold til, hvad jeg regnede med, det vil koste. Det ser da fint ud. Det ser lidt lukket ud, men... Vi møder ingen mennesker i receptionen, og det er fordi, at vi først kan få lov til at tjekke ind klokken 15, så i mellemtiden må vi tjekke området ud. Hvad er den billigste vand, man kan få? Og så... 1 euro. Ah, Tobias, så røg du også lige lidt op på listen. Så? Det er billigt at købe en dåse sodavand. Der kommer sand og flue i den der. Hvad snakker du om sand og flue? Jeg kan ikke finde et ordentligt argument for, hvorfor det er bedst. Og køb den her. Det viser sig, at vi er langt væk fra selve byen i Barcelona, så vi tager ud og finder den nærmeste strand. Du booker et hotel, som så ikke er i den by, du har sagt, du vil booke det i. Nu skal jeg ikke give mig skylden. Det er hotels.com, der siger, at det ligger i Barcelona. Ja, men det er dig, der har lidt for tykke fingre, ikke? Jeg tror, vi er ude efter noget mad nu. Noget frokost. Men det er jo lidt svært, når vi har det her med, at vi skal spare penge. Kan vi være der? Jeg har jo et ordentligt mandebryst. Jeg har bare lyst til en chicken burger, og Christian han blev bare nødt til at bestille et eller andet mega nederen. Så fik Christian sin mad. Christian, kan du fortælle, hvad du har givet for dit stykke pizza der? Jeg tror omkring 20 kroner. 50 kroner, ja. Ej, vil du have en bid? Ej, I får mega meget for pengene jo. Ja. Det ser jo monster lækkert. Det er jo vildt meget mad det der i forhold til mit. Hvis jeg har betalt 20 kroner mere, så har jeg fået alt det der. Ja. 77. Det er en dyr bøger. Nej, Christian. Hvad var det? Og en lidt lille elevator, hva'? Lidt lige. Jeg kan virkelig lugte dit... Kan du ikke ud, jeg får klovs? Virkelig lugte dit sved her. Ej, lad være. Oh, ej, den gas har du kigget ud, de tykke dyre. Morten, er det her, vi skal bo? Tak. Ej, prøv lige at se det her flotte dødsmaleri. Er vi klar til at se værelset? Værelset byder på en stor kingbed, et kæmpe fjernsyn med dekorative ledninger, en udsigt ud til nogle andre bygninger, designerlamper, som næsten alle sammen virker, et pruthul med både føntør og en vaskenumsevask. Jeg tror, jeg har lavet en fejl. Jeg tror, jeg kom til at bestille værelse til to personer.
Ed, jeg kan mærke din numse. Hvad? Jo, jeg kan. Du skal ikke tage på min numse, Morten. Jeg kan bare mærke den. Du er med, Christian. Nu kan man virkelig se, hvor blege mine ben er. Jeg kan ikke se dem. De er jo helt usynlige næsten. De er transparente, Christian. Der er tydeligvis ikke plads til os alle i den her seng her, så jeg har en idé. Og det er, at to af os, mig og Tobias måske, sover i sengen. Og den, der har brugt allerflest penge i dag, tager gulvet. Sådan der! Det var sgu da easy, var det her. Der er sikkert også varme i gulvet, okay? Har du nogle t-shirts, du kan folde ud af lidt på? Det er jo kun fordi, jeg bager sig i den konkurrence, at du lige pludselig finder på det. Ja. Og jeg vil bare lige fortælle, at Tobias har lige købt den her, mens du ikke kiggede. Det var... Det er din, der... Er det din, Christian? Christian, det er jo din, det er dig, der ikke er zero. Jeg vil ikke lige købe. Jeg vil ikke 15 kroner. Jo, Christian. Værelset, det er faktisk okay til prisen. Området er en lille smule underligt. Det er ikke fordi, der sker så meget her omkring hotellet. Så jeg tænker, at vi skal hoppe ind til Barcelona nu. Vi fik lige kastet 80 kroner oven i vores regnskab for at komme ind til byen. Jeg har aldrig nogensinde set Barcelona. Jeg har ikke været der. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg har hørt, det er en meget kriminel by. Det er det eneste, jeg har hørt. Nå, det er mig, der fortalte det. Det er ikke meget research, du har lavet, hva'? Jamen, det er fordi, du er sådan vores far på den her tur, Christian. Nej. Jo, du er. Du er vores far. Stop med at kalde mig det. Du er, sådan, du er ham, der har styr på turen og sådan siger, husk nu, det er en kriminel by. Nej, det er dig. Det er dig. Hvorfor fanden har du dig selv som baggrund? Jeg har aldrig set nogen have sig selv som baggrund på... Det har man ikke. Jamen altså, det her det er La Ramblaen, der ligger i Barcelona. Det er et af de mest kendte turiststeder i Barcelona. Det er fordi, det er en vej, der sådan er 1,2 km lang. Tobias, jeg synes Christian, han siger lidt kedelige ting lige nu. Altså nu når vi er i Barcelona, så synes jeg, at vi skal have en souvenir med hjem. Mm. Vi alle sammen skal ud og finde en souvenir. Men husk, vi har et regnskab, og det skal være billigt. Oh. Så hvem kan finde den bedste souvenir, som også er billigt? Jeg har fundet en souvenir til 50 kroner. Jeg har købt den her espanol-inspirerede vifte. Det er handmade kunst, fylder ikke noget som helst. Og så er det kun bare pynt. Man kan jo bruge den også. Jeg har fundet en genial genstand til 75 kroner. Det er en Sibolighter. Ja, nej. Hvorfor har du købt en lighter? Så er der flamme i. Hvad synes du om lighteren til Christian? Jeg ved ikke, hvad du skal bruge en lighter til. Jeg har en ting, som kommer til at slå jeres ting. 100 kroner. 100 kroner? Ja. Der sådan en lille grim hest. Der var jo den. Den er håndlavet. De havde den også ind i vores butik. Min er sgu også håndlavet. Hvem gjorde det bedst? Mortens stilfulde ting, som man faktisk kan bruge til noget? Eller Tobias' lighter til alt for mange penge? Eller Christians hest, som bestemt ikke er håndlavet? Skriv nede i kommentaren. Sådan her chicken burger her, den koster altså kun 10 kroner her. Det er helt vildt, hvor meget man kan få for så lidt penge her på McDonald's. Lad os se, hvor meget mad jeg har fået. Okay, Christian han ved, han taber, så han skider på at bruge penge nu. Jeg har købt for 35 kroner, Christian har købt for 116 kroner, og Tobias har købt for 69 kroner. Og jeg har fået mest ud af det. Hvor er min nuggets? Hvor er min chicken bites, Morten? Morten, du kan ikke bare spare penge ved at spise vores mad. Ej, vi kunne alligevel ikke spise alt det der. Jeg skal ikke spise nogen endnu. Det, der sker nu, det er, at vi går op til det magiske vandfald, som Christian han kalder det. Og det er simpelthen en af de helt store... Kaldt det. Det har du sgu da. Nej, bare aldrig sagt. Du har sagt til mig, at jeg skulle finde billige, gratis oplevelser i dag. Og det har du gjort, Christian. Det er springvand, hva'? Lad mig lige nyde momentet, Christian. Venner, jeg har ikke lige rettighederne til det her musik her, så jeg bliver lige nødt til at sætte mit eget musik på. Gå væk, gå væk, din creeper. Jeg gider ikke at være død. Gå væk, gå væk, ikke spis mig. Jeg er ikke nogen jordbærgrød. Vi har virkelig brugt mange penge på taxa frem og tilbage, og jeg tror det faktisk er det, der har ødelagt dagens budget her. Christian, du har brugt 685 kroner i dag, og jeg 438 kroner. Ja, lad os lige se tallet igen. Som sagt, meget, meget lavere end Christian. Tobias, du har brugt 502 kroner. Det vil sige, altså jeg blev den store vinder i dag. Christian, du har brugt allerflest penge i dag. Hvordan har du det med dig selv? Det skyldes. Det kan jeg godt forstå virkelig noget. Jeg havde også haft det her dårligt mig selv, Christian. Det men vi kan ikke alle sammen være vindere. Straffen er jo, at du skulle sove på gulvet, men vi har lige fundet ud af, at det måske er rimelig synd for dig. Så jeg tænker, at vi tager straffen, at du skal sove i fodenden i stedet. Ej,
Der kan du godt være. Der kan du sagtens så heller på gulvet. Prøv at se, altså Christian fylder så meget andet til. Hvem er det? Hvem har brudt det allerede? Christian. Hvorfor lugter det? Det er bare min tærtøj. Tusind tak for en dejlig dag. Det er sidste gang, jeg rejser med dig. Nej, i morgen bliver en rigtig dejlig dag, fordi der skal vi nemlig overnatte ved det dyre sted. Ej, så godt. Hvorfor kan jeg ikke finde noget sunk lens? Godnat, Christian. Så godt. Hvad med den her lugt af sved? Ja, men jeg har lige glemt min dæve i luften. Det er jo ikke mig, der bare lugter. Det er det søs, det dummeste nogensinde. Jeg har betalt 240 kroner for, at vi alle sammen kunne få morgenmad også her. Sådan det fungerer, det er, at man får sådan en her lille priks, hvor man kan snolle for 6 euro hver ind i den der maskine. Det er det søs for morgenmad. Det er maskinmad. Vi har fået for 135 kroner morgenmad. Ja. Men vi har betalt 240 for det. Det er heller ikke super lækkert at få en solovand til morgenmad. Hvor er min cola? Den ligger derinde. Shit, jeg har aldrig set Tobias være så hurtig. Har det bare proppet tomatsauce i den her toast her, eller hvad? Det smager makrel, det her. Og det ligner makrel. Det her brød minder mig lidt om modellerbog. Men helt ærligt, jeg er fucking glad for, at jeg har fået bananbrød. Det er mine. Det er ikke dine. No. Det er sgu da mig, der valgte det. Det var den første overnatning, og nu bliver det rigtig sjovt, for nu skal vi hen til det dyre hotel. Så er vi altså ankommet til det dyre hotel, og det er det her hotel, der ligger her i baggrunden. Og som man kan se, ja, så er det altså noget helt andet, end hvad vi lige har været ved. Og prisen er altså også noget lidt andet. Jeg har nemlig været inde på hotels.com og så Jeg har været inde på hotels.com og sorterer efter det dyreste først. Og her dukkede det her hotel faktisk ikke op overhovedet. Der var faktisk et andet hotel, der kostede 100 kroner mere end det her. Jeg synes bare, at det så lidt mindre fedt ud end det her. Og jeg synes bare, at de 100 kroner skulle ikke gøre den store forskel for, at vi skulle vælge det her. Men jeg kan sige så meget, at jeg har booket et værelse, der hedder Corner Suite. Det var faktisk det dyreste værelse, man kunne finde inde på hotels.com, hvor det kan koste helt op til 16.000 kroner. Men jeg var så heldig, at jeg var inde på deres egen hjemmeside og tjekke priserne før det, og der kostede det altså 10.000 kroner. Så nogle gange, så er det faktisk billigere at booke igennem deres hjemmeside direkte. Det er første gang, du har lavet så god research, tror jeg. Hvis Morten kan spare nogle penge, så vil han gerne bruge lidt så tid på det. Så sparer jeg. Ja. Hvis vi har råd til flere pizzaer og burger. Stemningen er super god i dag, og i dag kommer vi endda ikke for tidligt til check-in-tiden. Men til vores store overraskelse er vores værelse stadig ikke klar på grund af noget rengøring og for mange gæster. Men heldigvis har hotellet et mega lækkert poolområde, som vi kan fordrive tiden ved. Vi ligger her i poolen og har det mega dejligt. Christian har det lidt nederen, fordi han åbenbart har fået solcreme i øjet. Vi havde faktisk værelset fra klokken 15 af. Men vi kunne ikke få lov til at tjekke ind, fordi værelset det ikke var klar endnu, hvilket jeg synes er mega nedtur, fordi vi betaler jo faktisk på værelset lige nu. Men de har været søde ved os, fordi de har givet os gratis vin. Ja. Er det ikke rigtigt? Jo, jeg kan stadig ikke se noget. Du ser meget græd. Ej, det ligner, jeg er ked af. Hvor Tobias hen? Han er lidt mere glad. Vi skal også lige filme udsigten her, fordi den er faktisk dejlig. Prøv lige at se. Prøv lige at se en udsigt. Nå, sig lige noget glad. Hvordan har du det nede i din mave med dine glade følelser? Jeg er ikke så glad lige nu, fordi jeg var sulten. Ej, hvor er I den irriterende. Jeg er ikke sur. Du er mega sur. Det er ikke. Hvorfor diskuterer vi hele tiden? Ja, hvorfor er vi egentlig sur på hinanden hele tiden? Klokken den er 6:30 nu, og nu har vi endelig fået vores værelse. Og hold det fast, hvor har det været en lang ventetid. Jeg tror, det her det er det moment, jeg har glædet mig allermest til på hele ferien. Nu gør vi det. Nej. Wow. Og det... Ej. Okay. Nej. Værelset her består af to værelser. En stue med udsigt ud til stranden. Et stort soveværelse med vandudsigt. Og badekar midt i rummet. Og et badeværelse med to håndvaske og rigeligt med plads. F***ing udsigt, Morten. Dejlig deløs. Wow, ligesom på mit teenageværelse, jeg var 13. Og et spejl til selfies. Spejl til selfies. Ej, I kunne godt have sagt, at mit hår så sådan der ud. Morten, du altid kan. Jamen, det er jo fuldstændig vanvittigt, det her. Hvem er det her? Jeg ved ikke, hvem er det? Det er mig om 10 år. Men det her er en lille smule akavet. Altså sådan, vi er tre fyre på et værelse. Og vi bliver nødt til at bade der, fordi nu har vi det. Okay, vi laver lige en test. Kan man se mig, når jeg sidder på toilettet? Vi laver en. Kan man se Mortens skidetest? Ej, fy for. Ej, du sidder ikke rigtigt nu, vel? Hva? Sidder du der rigtigt nu? Jamen, jeg skal jo lige ud på toilettet.
Ej, du har ikke tænkt dig... Ej! Altså, det er jo en udsigt ud over den bedste del i hele Barcelona. Ja. Du bookede værelse uden en tredje seng. Nej, der kommer en tredje seng. Nu kommer bare sådan en forlydet seng. Hvad er det, der sker? Jamen altså, Christian, prøv at se den her. De har nærmest lagt op til, at man kan ligge her i fodenden. Ej, den er faktisk blød. Ej, Christian, dig er super. Den er... brugte du lige? Det var Christian, seriøst. Christian, du brugte ham lige op i hovedet. Seriøst? Christian. Jeg kunne smage den. Jeg kunne smage den i min mund. Ej. Det er vildt nok, at du betaler så mange penge for et værelse, og så er der ikke engang en tredje seng. Det kommer der. Ej, kan man hoppe i sengen? Nej, Christian, hvor gammel? Du er 28 år gammel. Gå ned. Okay. Du er en far. Du er en far. Og du skulle seriøst være min far. Jeg elsker, når man bare kan klikke på én knap, og alt lyset bare slukker. Er der vildt mange ting, man kan klikke på? Ej, man kan lukke gardinerne. Okay, det er ret sejt. Prøv at se, så er du bare klar til at sove. Okay, det er lidt trist, men jeg kan se i udsigt. Helt ærligt, det her det er en af top 10 hoteller, jeg har været. Se, hvad jeg har fundet. Hvorfor filmer du sådan noget kedeligt, Christian? Så hvis du skal barbere dig. Det, okay, det kunne jeg faktisk godt bruge. Altså, hvis du vil have en Red Bull, Christian, så tag en Red Bull. Fordi jeg er der for jer, og jeg vil gerne give jer, hvad jeg gerne vil have. Den har kostet 45 kroner, den der. Hva? Nej. Har den det? 45 kroner. Er det ikke inkluderet? Den er ikke inkluderet. Hvorfor er den ikke inkluderet? Det står her på prislisten. Okay. Jeg går lige ud og trænge til mig selv også. Nej, du gør ikke. Jo, jeg skal også. Jeg tager det. Er det Christian? Jeg skal også gerne lige. Hvor man det? Hvor gør man det? Sæt mig. Sæt Christian. En Pepsi til mig også. Ja. Okay. Du har åbnet den. Du har søst åbnet den. Er du klar over, hvor dyr den er? 45 kroner. Det er ikke engang sjovt. Det er en lille idiot, mand. Okay, vi har faktisk en lille smule travlt. Fordi at her om en time, så har vi booket et bord her på en restaurant på hotellet, som faktisk er inkluderet i vores ophold. Og det vidste jeg ikke engang før nu. Det var ikke noget... Du læser aldrig ting. Vi diskuterer lidt om, vi skal have rødvin eller hvidvin. Ja. Og jeg siger rødvin. Og jeg siger hvidvin. Hvorfor kan vi bare aldrig blive enige om noget? Du siger, han sagde rødvin lige før jo. Nej, du skal bare åben mund, så snakker jeg for dig. Hej, jeg hedder Morten, og jeg kan ikke lide den her mad, men jeg er bestilt den, fordi jeg tror, jeg er vigtig, når jeg spiser fancy mad. Ej, du går ikke i bad her. Ikke det der bad. Jo, jeg kan. Ej, det er ikke meningen, man skal... Hvor du går ikke? Nej! Nej! Nej, slap nu af. Slap nu af. Nej, I har været i svømmehallen. Sku da ikke med dig. Er du færdig? Nu skal jeg blive færdig. Ej, lad nu være. Ej, Morten ser ikke dumt ud. Nej, hvad laver jeg? Nej, kom ind! Kom væk! Nej, det er jo ikke mærkeligt. Det er meget mærkeligt. Det er jo vigtigt, at ens ryg bliver ren. Ja. Det er virkelig underligt, det her. Ja. Det er jeg ved ikke. Ja. Det er bare, du behøver ikke at klippe det med i videoen, jo, det her. Nej, du behøver ikke okay, så lyder ikke som ham, der er på tærkel lige nu. Det er lidt som en kæmpe idiot. Jeg har sådan der en hjerne, der har tærkel. Nå. Det er en pleasure. Altså, det er dejligt at have jer her igen. Okay, vi har ikke været her før. Altså, lad mig læse. Vi vil gerne have, at jeres tid her, den er unik, og vi vil gerne have, at jeres minder bliver fabulous. Bla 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 bla. Okay, der er i hvert fald kage nu, okay? Der er bla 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 kagetid. Hallo. Det er vildt, når man kommer tilbage fra deres restaurant, så står der kage. Mmm, det er rigtig godt. Gør det? Jeg elsker bare rigtig. Det her, det er et symbol på troværdighed. Så godt, Christian. Godnat. Hov. Nej, irriterende! Du skal trykke på lampen, din evnebrik. Så, godnat! Ej, hvad med det andet lys? Jeg skal også lige slukke lyset ud bedre, altså. Ja, men det gør du. Morten, du har kontakt med sin mand. Har jeg? Kan jeg gøre det? Nej, Morten, lad være med at tænde lyset. Jamen, jeg kan ikke finde ud af at slukke lyset. Det er faktisk kun at prøve at sove. Hvorfor er der så mange knapper? Ej, sluk lige lyset. Jeg prøver, Christian! Ej! Det var den dyreste vs. billigste overnatning i Barcelona. Og jeg må indrømme, det var virkelig nederen det billigste sted. Det der med at bo så langt væk fra Barcelona, og man skulle bruge så mange penge på transport. Så nogle gange, så kan der så også godt betale sig og betale lidt ekstra. Man behøver så heller ikke at betale 10.000 ekstra, men altså, I ved hvad jeg mener. Har du en idé om, hvor vi skal hen næste gang, så skriv ned i kommentaren. Hvis du gerne vil se nogle fraklips på den her video her, så kan du klikke lige her. Og hvis du vil se en af de andre episoder, så kan du klikke lige her. Vi ses i næste video. Adios. Amigos. We'll be right back.